Alle mennesker bliver vrede og irriteret en gang imellem. Vrede kan virke som en forkert følelse, men det er en vigtig og nødvendig følelse. Vrede hjælper dig nemlig med at fortælle andre, hvad du synes. Vreden må bare ikke gå ud over dig selv eller andre. Det handler om at finde en balance og håndtere vreden. Du kan være vred på andre eller på dig selv. Der er ikke noget galt med at være vred. Det er faktisk helt almindeligt, hvis du bare bliver lidt vred eller irriteret hver eneste dag. Vrede kan føles brusende og varm indvendigt, som om du koger over. Det kan også føles, som om du ikke kan styre vreden, men det kan du lære. Det er netop din og andres vrede, du kommer til at høre mere om i dette program. Programmet består af daglige lytteøvelser, hvor du lærer at forstå vrede på en anden og mere positiv måde. Du lærer også, hvordan du i fremtiden kan håndtere din vrede på en god måde. Lad os komme i gang.